Så kommer Ung Senior fuld hammer med fully ud over mega drop ude på stranden her. Og han tør ikke lige. Der var lige to, der syntes, de skulle blære sig, så de opdagede ikke lige kanten. Så Ung Senior han stod på snotten, og Ronny han tog et tailkick ud over. Ronny han kommer nu. Ronny kommer nu igen. Det gamle crosskører. Han skal lige have smadret de der Mavic hjul der. Så kommer han. Man. Hvad er det så? Hvad så der, mand? Lavede du tailkicks, mand? Ja, fuldstændig sidekick. Og hvad var du lavet hernede så? Mac, crash down. Der var et dybt spor hernede på stranden. Det er spas, skak og løjer med VCK.